Se, hvordan partiet har valgt at præsentere sig selv. Alle partier får nemlig stillet 3 minutter til rådighed her i programmet. 3 minutter, som partierne kan bruge, som de vil. Her er Enhedslistens præsentationsvideo. Vi tror på fred, kærlighed og omsorg. Bedre verden at leve i. Et vi-samfund og ikke et mig-samfund. Have a closer look at what you see. Is this really what you get, or really what you want it to be? Vi vil skal bruge al den rigdom på at dele ud på de gamle og på de syge og vores børn. Det er dem, der er blevet forsømt og glemt. Nogle mennesker, de lever i utrolig armod, mens andre, de har raget til sig og lever i en ufattelig rigdom. Det vil vi have lavet om på. både de ældre og studerende for den sags skyld. Vi kunne alle sammen bruge en ekstra hånd. Fedt, hvis vi kunne komme hinanden noget mere ved. Jeg siger ja til et samfund, hvor et offentligt ansatte har ordentlige vilkår, kan overleve et helt arbejdsliv. Hver eneste dag er der pædagoger og lærere og sygeplejersker, som bliver sygemeldt med stress. Og det er ikke fordi, de er dovne eller ikke gider at lave noget. Tværtimod, så knokler de derudad. Min kone arbejder på et plejehjem, så det vil jeg jo. Hvis vi vil ordentlig velfærd, så er vi nødt til at investere. Jeg synes, der er blevet skåret for meget ned de senere år. Vi er blevet meget højreorienteret land. Someone gathered all the last chances in the world. I'll be there to take them all. Når vi siger 100% vedvarende energi, og når vi siger 100% økologi, så er det fordi, vi mener det. Halve løsninger i forhold til miljøspørgsmålet, det er ikke godt nok. Vi tror ikke på krig, vi tror på fred. Vi er tilhængere af, at man prøver forhandling, og man bruger FN meget mere til at søge fredelige løsninger, i stedet for at kaste med bomber. Vi har alle tropperne hjem lige nu. Børn, der bliver sat på gaden. Det er simpelthen uanstændigt. En bæredygtig verden. Der er ikke nogen, der forstår, hvad de er værd. For mig er det afgørende, at hver enkelt selv tager stilling. Jeg vil gerne betale mere i skat, hvis det forbedrer forholdene for de almindelige mennesker. Det er det valg, vi står overfor. Hvad vil vi bruge velstanden på? Vi burde sådan tænke lidt mere på hinanden. Det er velfærd for mig. Det er ikke politik. Det er et spørgsmål om at have et humant samfund. As good as it gets.